For meget længe siden, da Bamses farfar Hilmar var ude på en af sine opdagelsesrejser, fandt han noget fantastisk. Du der! Kom tilbage, din bølle! Vil du så give mig den hat? Se engang. Fantastisk. Men som altid, når man er ude på eventyr, kan man pludselig blive overrasket. Hjælp! Bamse og kraftklokkerne. Ved bakkerne hos Bamse og hans venner var foråret lige om hjørnet. Mange var taget på skibakkerne for at nyde den allersidste sne. I stedet for at suse ned ad de stejle bakker, blev Hopsa lige hvor han var og byggede en snemand. Lukas! Nå, så du vil lege? Men lille... Kom så, se her. Se. Ja. Lille Hopsa, sikke dog en fart. En gang til! Nej, tak. Kom, far, skynd dig lidt. Bamse, Maja, forsigtigt, så vi ikke vækker dem. Ja. Det er jo en overraskelse. Bamse, hvor er han på vej hen? Buffet, tag dig sammen! I Anemoneskoven var Bamse og Bamse-Maja i gang med deres årlige forårstradition. At gå ud med mad til dyrene, som bor i gammeltræet. Se, far. Da farfar Hilmar levede, var det ham, der tog sig af gammeltræet og alle dyrene, der boede der. Men nu var det Bamses tur. Godmorgen, herr Mariehøne. Godmorgen alle sammen. Jeg tænkte, I måske var sultne. Vær så god. Bare tag for jer. Ved du hvad, Bamse Maja? For din farfar Hilmar var dyr og planter det vigtigste. Han rejste rundt i hele verden for at finde nye frø, som han kunne plante igen her i Anemoneskoven. Og farmor sagde, at han også fortalte om en skat, som han havde gravet ned. Mere værdifuld end alt guld i hele verden. Hvad siger du? Mener du, der er en skat?
Jeg ved det faktisk ikke. Men der skulle være et skattekort. Desværre ved vi ikke, hvor kortet er henne. Ikke engang farmor ved det. Far, men der er jo proppet med farfars ting op på farmors loft. Måske ligger skattekortet der. Hvad? En skat? Hørte jeg rigtigt? En skat! Samtidig inde i byen var der marked på Store Torvet. Der går jo Reinhardt. Hvad laver han der? En første klasse sild. Frue! Må jeg forære dem en blomst? Sikke dog en herlig duft. Jamen, det var da rigtig pænt af Det dig, bliver en Reinhardt. 10'er for den velduftende sild her. Nej, jeg må have glemt min punkt derhjemme. Det kunne se sådan ud. Mikkeline. Hver gang Reinhardt Rev så Mikkeline, blev han helt svimmel og blød i knæene. Han var ikke vant til at have det sådan. Halløjsa, Reinhardt. Hej. Hvordan har du det? Godt, og mig selv. Jeg mener, hvordan har du det, Mikkeline? Jeg har det godt. Må jeg byde på et æble? Ej, Reinhardt. En til. Her. Du kan altså ikke bare gå rundt og tage tingene på den måde. Hvorfor ikke det? Der var jo ingen, der så det. Det er da lige meget. Det er altså ikke pænt. Du burde være lidt mere ligesom Bamse. Hvad? Som Bamse? Ja. Rar. Hej. Være lidt mere som Bamse. Bamse. Bær. Sov godt, Lukas. Lad mig se. Nå ja, det er også sandt. Jeg skal jo lave mere krafthonning til Bamse. Han løber snart tør. Det havde jeg rent glemt. Ja. Jeg ved det. Vi gør det i morgen. Nu skal vi sove. Altså! Hvornår har den gamle kone dog tænkt sig at gå i seng? Hun skal nok lige have sig et glas varm mælk. Klap i, Buffe! Hun må ikke vide, at vi er herude. Godnat, Jensen. Godnat, lille husmus. Så er det nu. Nu tror jeg, hun er gået i seng. Sover hun? Buffe, giv mig krogen. En sandwich. Tag dig sammen. Krogen! Men jeg er sulten. Tak. Susse, kan du se skattekortet? Hvad i alverden er det, du... Men jeg vil også se skatten. Så kom da.
Farmor kunne ikke skille sig af med Hilmers gamle ting og sager. Hun gemte alt. Høj, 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 høj. Jeg er en sømand. Jeg er utrolig vigtig og har gemt en masse skatte. Slip det så! Hallo? Shh, Buffe! Ja? Hvor har du gemt dig, dit lille kort? Hvor er du? Flyt dig så, dit dumme gulvtæppe! Hallo! Jeg er frøken Lampeskærm. Nu var det sådan, at det var her den hemmelige ingrediens i Bamses krafthonning lå. Nemlig kraftklokken. Dumme blomster. Hvem har blomster på loftet? Jeg vil finde en skat. Jeg elsker blomster. Det er min. Jeg så den først. Nej. Men jeg vil have den. Du får den bagefter. Hit. Er det kortet? Ja. Der var et skattekort. Jeg vidste det. Der er en skat. Det brænder. Jensen! Er det dig, der laver alt den larm? Skynd dig, vi må væk. Hvad i himlens navn sker der deroppe? Himmel og pandekager. Ja, bravo, Jensen. Pas på. Kig op. Sådan, ja. Sådan. Ja. Nej. Kraftklokkerne er gået op i røg. Men uden kraftklokker kan du jo ikke lave krafthonning. Men det går jo ikke. Du Ole, du er jo klog. Du kan da opfinde nogle kraftklokker, kan du ikke? Desværre, Hopsa. Nogle ting finder man kun i naturen, og dem skal man passe rigtig godt på. Vi må skaffe nogle flere kraftklokker, og det haster. Hvor vokser de henne? Hvor kan man finde dem? Jamen dog. Jo, det skal jeg nok fortælle jer om. Det var Hilmer, der opdagede kraftklokkerne. Han fandt dem på en ø. Klippeøen. Men der var en ting, han ikke vidste. Men som han meget snart skulle finde ud af. Nej! Hvorfor er du så vred? Jeg har ikke gjort dig noget. Nej. Det brænder. Sejl væk! Sejl væk! Augusta Behate vil blive så glad for de her blomster. Ja. Og nu er der ikke flere. Klippeøen er en ø. Og når man taler om øer, plejer der at være vand indblandet. Victoria må gøres i orden.
Victoria! Nej. Er det nu nødvendigt, at vi skal ud på eventyr igen? Desværre. Det er for farligt for jer to. Det er bedre, at I bliver hjemme med Bamse. Ja, I små fjollehoveder. Lyt til Ole. Det er farligt at... Hvad? Blive hjemme? Skal jeg da ikke med jer? Det er bedre, at du bliver her og holder øje. At nogen brød ind hos farmor tyder på, at der er noget slemt på færde. Men Bamse har jo næsten ingen krafthonning tilbage. Så længe alle skurkene tror, at Bamse har krafthonning, så vil de ikke gøre noget. Lad dem blive i troen. Ja, det har du jo nok ret i, Ole. Det er da klart. Jeg har altid ret. Jeg har kun 3 krukker tilbage, så jeg må sørge for kun at bruge af dem, når der virkelig er brug for det. Samtidig kørte det, Mikkeline havde sagt, rundt i Reinhards hoved. Du burde være lidt mere ligesom Bamse. Normalt ville han have tænkt, at det var det dummeste, han havde hørt. Bamse. Men nu var Reinhard begyndt at brygge en plan sammen. Måske den snedigste til dato. Nej! Det regner! Ja! Han er være en Bamse! Sådan ægget flink! Jeg skal nok finde på en passende straf til jeres slags. Mine damer! Sådan! Min held! Reinhard, se her. Ja, en helt, ja. Reinhard havde besluttet sig, og han vidste præcis, hvem der skulle hjælpe ham. Det er det sjoveste, jeg har hørt. Vil du, Reiner Ræv, være flink? Ikke flink i virkeligheden, I dumrianer. Men når I sætter slik og en masse andet, så kommer jeg og stopper jer. Og så tror alle, at jeg er blevet rar. Hvorfor det? Det er da kikset at være rar. Fatter I slet ikke noget? Det er for at narre dem. Hvad? Prøv nu lige at slå ørerne ordentligt ud. Ingen skurk har før fattet, at venlighed er det stærkeste våben. Kun mig. Jeg skal være byens nye helt. Jeg vil overtage Bamses plads. Og så er der ikke længere plads for ham. Og så har Mikkeline kun øje for mig. Mikkeline! Nej. Hører I dårligt? Jeg sagde, så bliver det at stjæle en leg. Okay, men hvad får vi ud af det? Hvad mener du? Hvis vi hjælper dig, så må du også hjælpe os med noget. Få, hjælpe. Alle vil bare have og have. I får... Se her, et skattekort. Bamses farfar har gravet en skat ned. En vaskeægte skat. Præcis. Okay, du må godt holde det. En rigtig skat. Det kan være jeres belønning. Sådan. Bare kastanker. Jeg vil Ole. Husk nu på, at du kun har 3 krukker krafthonning tilbage. Jeg lover kun at bruge af dem, når det er absolut nødvendigt. Vent lige.
Hvem er det, der styrer? Slap af, Hopsa. Det ordner jeg. Nej! Men først morgenmad. Nej, altså! Du klarer den, Hopsa. Bare hold kursen. Kursen! Kig på søkortet. Søkortet! Ola, hvad er et søkort? Forstyrr mig ikke. Jeg spiser. Det skal nok gå, lille Hopsa. Dragen. Hvad med den? Hilmer, sagde han ikke, at drager kan blive 600 år gamle? Er dragen stadig på Klippeøen? Bamses farfar gravede skatten ned under det her gamle grimme træ i anemoneskoven. Vi fælder bare træet, hiver det op med rod og graver skatten op. Er du bindegal? Hvordan havde du tænkt dig det, når Bamse er i nærheden? Jo, Netop, min kære ulvebande. Det er derfor, vi først og fremmest skal gennemføre min plan. Jeg ordner ham, Bamse. Så er vi enige. Først Bamse og så skatten, som vi selvfølgelig deler bagefter. Halvdelen hver. Enige? Enig! Ja. Nej. Undskyld, Bamse. Det gør ikke noget. Ha' det godt. Sæt farten op, bedsemor. Bamse. Pas på! Og goddag til dig, Bamse. Vil du ikke løfte os op? Vil du ikke nok svinge os rundt? Så er du sød. Desværre ikke i dag, børn. En anden gang måske. Hvor trist. Hvad? Jeg kommer! Nej. Jamen, hvad sker der, Mikkeline? Det var ikke noget, Bamse. Jeg vil bare lige... Hvad? Hvad var det? Hvad? Jamen, hvad sker der her? Vi lover, at vi aldrig vil være onde mere, så længe du er i byen. Det håber jeg virkelig passer. I fremtiden må I love at opføre jer ordentligt. Det lover vi. Reinhard. Reinhard! Mikkeline. Vær ikke bange, kære medborgere. Disse lumske forbrydere skal ikke genere jer igen. Er du blevet sådan rigtig god? Reinhard, kig lige herhen. Det er godt. Flot. Og vis dine muskler. Ja, det er godt. Hvem er flinkest nu? Hjælper her og få. Hvem er flinkest i byen? Er der som et lyn? Stop så! Man må ikke stjæle! Reinhard. Hvem er lækrest? Hvem er flottest? Hvem er sejst og flinkest i byen? Hvem er ikke bange for de farligste
Klar til tjeneste! Sæt mig ned i, dumrianer! Det der gjorde nok ondt. Dagens store nyhed. Reinhard Rev fra skurk til helt. En avis, Hej med jer. Hej. Hej, hej. En avis. Desværre. De er udsolgt. Bams, du kommer lidt for sent, som sædvanligt. Men det gør ikke noget. Vi har ikke længere brug for dig. Hvad er pointen med at røve en bank, når vi alligevel ikke må tage noget? Fordi Reinhard siger det selvfølgelig. Kom. Find dynamitten frem. Ja. Hvad? En pølse? Så, det er morgenmad. Giv mig nu det dynamit. Og tag det roligt. Her kommer det. Okay. Hvordan tror du, det kan være, at Reinhard pludselig er blevet flink? Det ved jeg ikke. Det virker ærligt talt lidt mærkeligt. Det skulle slet ikke undre mig, hvis der ligger noget bag. Reinhard virker faktisk anderledes. Og han og Mikkeline virker til, at de godt kan lide hinanden. Jeg troede, Reinhard var for storsnudet til at synes om andre end sig selv. Du har sikkert... Farfar, du skal komme. Hænderne op! Hænderne op, sagde jeg! Vi vil have alle jeres penge! Buffe! Vi må ikke håbe, at Reinhard kommer og stopper os. Nemlig! I skal ikke være bange! Nu er jeg her! Nej! Det er jo Reinhard! Byens flinkeste helt! Det er nemlig rigtigt! Overgiv jer, I dumrianer! Overgiv jer! Vi overgiver os. Skål os! Reinhard! Nu er jeg her! Men... Wow! Jeg får jer ud senere. Hvornår? Nu holder I jer i skindet. Far, jeg bryder mig ikke om det her. Det gør jeg heller ikke, Bamse Maja. Og nu er vi løbet helt tør for krafthonning. Din tur, Hopsar. Jeg kommer helt sikkert til at tabe til dig, Ole. At tabe, det er ikke det samme som at mislykkes. Hvad? Det vigtige er, at man forsøger. Er du helt sikker på det? Helt sikker. Det er modigt at gøre et forsøg. Jeg er ikke modig. Jo, du er meget modig, hvis bare du forsøger. Jamen tak, Ole. Okay. 1, 2, 3, 4. Din tur. Hvad? Men nej, Ole! At være modig er ikke det samme som at være klog. Jeg vandt.
Nu er jeg klar. Borgmesteren vil give mig en medalje, fordi jeg er så utrolig flink. Hvor er du selvglad, Reinhardt. Tak. Og hvordan går det så for jer, mine kære skurkevenner? Hvordan går det med min skat? Jeg mener vores skat. Godt, men bedre, hvis du gjorde noget ved Bamse. Og fik vores 2 kammerater ud igen. Absolut, absolut. Hermed beder jeg, Reinhardt Ræv, tage imod vores bys fineste gave. Nøglen til byen her. Se det som en gave, der beviser, at alle fortjener endnu en chance. Og alle kan blive søde og gode. Juhu, jeg vandt! Jeg fik første præmien. Og jeg vil gerne takke Bamse for at have givet mig sin plads som helt her. Og jeg vil gerne takke jer, fladpander. Jeg mener, rare folk. Og jeg vil takke mig selv for at være så helt enormt modig. Hjælp! Som kun jeg kan forhindre. En lavine! En lavine! Nogen må gøre noget. Reinhardt! Nej! Bamse er tættest på. Lad ham nu fikse noget for en gang skyld. Ja, Bamse, gør noget. Jeg gør noget, Bamse. Hvorfor står du bare her? Nej, det går ikke bare. Du har jo ikke kraft, honning. Jeg er nødt til at forsøge! Har du brug for hjælp, Bamse? Det ser ud til, at du har mistet dine stærke kræfter. Reinhardt. Bamse er en slapsvans. Bamse har ingen kræfter længere. Han er bare en almindelig lille bjørn. Er det rigtigt? Har du ingen stærke kræfter længere? Er du ikke Bamse længere? Se, han er smag. Nu er du ikke så sej længere, hva' Bamse? Stakkels Bamse. Havde de ikke brug for ham længere? Hvem var han egentlig, hvis han ikke var Bamse, verdens stærkeste bjørn? Ja. Bamse, er det her, du gemmer dig? Jeg har hørt fra Bamse Maja, hvad der er sket. Bamse. Politimester Dvask spurgte mig en dag, om jeg så overhovedet var Bamse længere. Det er da det dummeste, jeg har hørt. Hvem skulle du ellers være? Ja, hvem skulle jeg ellers være? Nu skal du lytte til mig, Bamse. Du har det vigtigste, som nogen kan have. Venner, som holder rigtig meget af dig. Tror du virkelig, at Ole og Hopsa vil kunne finde de kraftklokker? Det ved jeg. Og når det gælder noget vigtigt, bliver man modig. Ja, vi dør nu, Vi er snart fremme, Hopsa. Bare slap af. Nyd det her eventyr.
eventyr. Nye eventyr, siger du? Vi dør jo nu! Godnat! Er vi døde? Er vi kommet i paradiset? Nej, vi lever, og vi er fremme ved Klippeøen. Wow! Hvor er dog smukt, hva'? Ja, det er muligt, men vi er her ikke for at beundre øen. Vi er her for at finde kraftklokkerne. Wow! Op så! Hey! Ole, jeg skal bare lige have vejret igen. Ja, man kan godt trække vejret og gå samtidig. Kom nu! Vent lidt! Hvornår er vi der? Er der ikke farligt her? Ole! Ifølge mine beregninger bør det her være stedet, hvor klokkerne voksede. Hvad? Nej, altså. Men hvor er de? Kraftklokkerne? Der har tydeligvis været en skovbrand her. Nej. Jamen, så kan Bamse jo aldrig mere spise sin krafthonning. Det kan da ikke være rigtigt, Ole. Nogle gange er tingene bare som de er, lille Hopsa. Men det kan da ikke bare sådan være pist væk. Og Ole, hvad skal vi sige til Bamse? Sandheden. Den her sandhed vil Bamse ikke kunne lide. Det blæser. Det her er altså et dårligt tidspunkt til en biologitime, Ole. Frøene fra blomsterne blæser let med vinden, og aske gør jorden usædvanlig frugtbar. Jamen, hvad mener du? Jeg mener, at frøene fra kraftklokkerne måske kan have blæst et andet sted hen. Vi går den her vej. Samtidig i byen var ulvebanden i fuld gang med at befri Buffe og Susse. Velkommen ud! Reinar derimod kunne ikke holde op med at tænke på Mikkeline. Se engang. Wow. Nå, hvor fint. Tænk, Reinhard. Du gik fra at være skurk til at være helt. Det kan man ikke andet end at beundre. Nå, det er jo måske lidt, eller meget. Hvad skal du i morgen? Noget modigt, sikkert. Så vil jeg gerne tage dig med til mit yndlingssted. Meget gerne. Hvor er det? Anemoneskoven. Anemoneskoven? Der er så utroligt smukt der. Der er et stort, helt fantastisk træ. Gammeltræet. Det er mit yndlingssted. Så ses vi i morgen. Ja, vi ses i morgen. I morgen graver vi skatten op. Hvad skal vi bruge? Vi skal bruge vores lastbil. Og spyd, og reb, og ild. Og spader, og hakker, og kager. Hvorfor har vi brug for kager?
Fordi det smager godt, fjollehoved. Så. Har du været hjemme hos din kæreste, eller hvad? Reinhard har en kæreste. Gifter med mig i stedet. Så nu holder I bøtte. Jeg narrede hende jo bare. For snart, så vil jeg røve hendes legetøjsbutik. Klart, Reinhard. Klart. Vi er også ved at være klar her. Klar til hvad da? Er det for sjov? Til at grave skatten op, selvfølgelig. I morgen aften tager vi ud og vælter det der underlige gamle træ. Ja, det er også sandt. Det er I nødt til at lede lige der. Det er jo der, skatten ligger begravet. Jeg ved faktisk ikke, om jeg synes, det er en så god plan, vi har lagt. Hvad? Har du fået en tagsten i hovedet, eller hvad? Du tager dig med, ikke? Vi må se. Det kan jo være, at jeg har noget mere barsk, jeg skal. Mere barskt. Nogen, der havde gang i noget rigtig barskt. Kommer du, lille Hopsa? Det var lille Hopsa. Ole, vi har ledt hele natten. Vi har snart været hele øen rundt. Lad mig nu se. Hvad? Har du hele tiden haft den der kikkert? Ja. Jamen, den kunne vi jo have brugt i stedet for at gå. Hey, kom med den. Nej, lad mig lige se. Nej, ingen kraftklokker. Ole, jeg kan se en kraftklokke. Og en til, og en. Der er rigtig mange. Wow. Og en drage. Og der er hvad? En drage. Ole, hvad skal vi gøre? Ole, hvad laver du? Du kan da ikke efterlade mig med den der. Op, så er dragen væk igen. Ole, kom så frem. Find noget i dit gamle Du klarer det rigtig godt, Hopsa. Jeg er snart klar. Du griller mig ikke! Sådan, ja. Det burde være nok. Tak, lille Hopsa. Nu kan du godt lade den gå. Lad den gå! Laver du sjov, hva'? Jeg lader dig gå! Jeg er en kanin, jeg er ikke nogen skumfidus! Hjælp! Ole! Hjælp! Du klarer det fint, lille Hopsa. Forsøg nu. Forsøg? Det er nu, du skal være modig. Jeg kan godt være modig. Jeg er modig, ja. Se her. Se på pinden. Se på pinden. Se på pinden. Vil du have pinden? Så gør du, som jeg siger. Bak. Ud. Bak så. Ud. Sådan, ja. Bakke. Og nu, sit. Dygtig drage. Dygtig. Så ser du. Kom nu, Hopsa. Vi må nok desværre skynde os hjem nu. Men,
Ja, jeg ved godt, det var slemt sagt. Hop! Hvad laver du, Hopsa? Du sagde jo, vi skulle skynde os. Er du sikker på, at det her er en gennemtænkt plan? Nej, men man må jo forsøge. Synes du ikke? Jo. Reinhard, jeg havde aldrig troet, at jeg skulle gå her med dig. Er det ikke smukt? Jo, det har vel sine skavanker, som alt andet gammelt. Her er gammeltræet. Det er det ældste træ, der er i skoven. Ja. Det lyder lidt overdrevet. Hey, skal vi ikke gå i biffen i stedet? Der er så mange træer her. Se engang! Se, det er ærmene. De bor i gammeltræet. Er de ikke bare nuttede? Jeg er utrolig nuttet. Så nuttet, at jeg ikke kan holde ud og se på dem. Skal vi ikke gå? Kom nu. Nej, se nu der. Hvad nu? Det var ikke min skyld. Årets første anemoner. Men hvor underligt. Det begynder at blive mørkt. Jeg tror, vi må gå. Må jeg ikke have lov at eskortere damen? Stille. Vent lidt. Hvad er der? Kan du høre det? Jeg tror, der kommer nogen. Når du er nok træt, lad os se at komme hjem. Der er nogen i skoven. Eller mange, faktisk. Kom nu med. Vi går den her vej. Kom. Reinhard! Er det dig? Er du allerede begyndt? Au! Hvad laver I? Vi var på vej væk. Hey! Vi hjalp jo dig, så folk troede, du var sød. Nu er det din tur til at hjælpe os. Reinhard, hvad har du gjort? Ja. Har du narret mig? Du løj for mig? Nej, jeg var sød. Jeg reddede dig jo. Jeg var sød. Som Bamse. Bamse narrer os ikke. Dags med dig, lille frøken. Vi skal bare lige sikre os, at du ikke løber hjem og sladrer om os. Det der kan du lige våge på. Tag den, din bisau! Kom tilbage! Buffe! Bare lad hende gå! Skatten er snart vores! Mikkeline. Reinhard! Kom nu! Kom! Ja, jeg kan se bakkerne. Udmærket. Hvad? Mikkeline, Bamse! hvad laver du her? Jeg har brug for din hjælp. Jeg kan ikke klare det selv. Hvad for noget? Ulvebanden. Reinhard. Hvad? De har tænkt sig at fælde gammeltræet. Reinhard? Han løj. Han var aldrig sød. Men Mikkeline, jeg har jo ikke mere krafthonning. Det vigtigste er da ikke, om du har noget krafthonning. Det vigtige er, at vi stopper ham. Mikkeline, jeg er jo ikke stærk. Det spiller da ingen rolle.
Du er jo ham, der altid forsøger at gøre det rigtige. Det er derfor, vi har brug for dig. Kom så. Vi må redde skoven og gammeltræet. Du har ret, Mikkeline. Så, mine venner. Om lidt er vi alle sammen rige. Vi trækker det op med rødderne. Tag godt fat. Når jeg siger til. Træk. Kør. Det her må være vigtigt. Så sent om aftenen. Var der nogen, der havde bestilt blomster? Hopsa! Ole! En drage! Hvad i alverden? Kaster den spade herover. Jeg har fundet den! Jamen, er det guld? Eller penge? Eller kager? Det er... Frø. Hvad er frø? Noget, som bliver til planter og blomster. Nej. Hvorfor? Men hvor er skatten så? Der er ikke nogen skat. Det var frøene, han gravede ned. Ikke en skat. Susse! Nej, jeg gider ikke mere. Jeg tror, det brænder. Forsigtig nu. Den er varm. Sådan. Hopsa! Hvad er der dog med dig? Hvad? Herregud! Nej! Skoven brænder! Vi må redde dyrene! Kom! Vi må redde dem! Vi må redde alle! Mikkeline! Reinert! Red dig selv! Bamse! Hjælp! Bamse! Kom! Reinert, kom! Halløj, Bamse! Grib den her! Ja! Ja! Og tak, Reinhardt. Men en sand ven lyver ikke. Så du kan komme tilbage, når du er blevet rigtig flink. Vi må slukke ilden.
Jeg er sulten. Klap kagebuffe. Vi skulle have taget nogle kager med. Hold så, bøtte. Vi skulle sgu have haft en fakkel med, hvor jeg har lidt mørkt, ikke? Stop nu det klynkeri. Der er ikke så meget, vi kan gøre. Og hvor skal I så hen? Vi eller jeg. Ja, vi skulle se solopgangen. Den er smuk, ikke? Jeg har en anden idé til, hvad I kunne lave. Alle var samlet for at hjælpe anemoneskoven til at blomstre. For det var jo sådan, at farfar Hilmar havde gemt den fineste skat, som han tænkte fandtes. Frøene. For ham var det naturen selv, som var den allerstørste skat. Og når farmor sad under gammeltræet med sine kraftklokker og kiggede på alt det smukke omkring sig, tænkte hun: Så længe det her findes, så findes Hilmar jo også. Den dumme bjørn, altså. Bamse!